Velkommen til vores oliedannelses præsentation. For at der kan komme olie, skal der være et hav. Udover det skal der være tropisk eller subtropisk klima. Så skal der være en masse døde dyr eller planter. Oven på de døde dyr og planter skal der være et lerlag med lav permeabilitet. Der skal flere lag ovenpå for at øge trykket. Og der skal udover det være høj temperatur ved de døde dyr og planter. Plus at der skal være ingen ilt omkring dem. Og så tager det bare lige et par millioner år, før det er klar. Hvordan finder man olie? For at finde olie på havet sender man et skib med flere mikrofoner hængende efter sig for at opfange de bølger, de seismiske bølger, der kommer tilbage. De bølger, der kommer tilbage, er sendt ud af mikrofonerne. Seismiske bølger er trykbølger og forskydningsbølger, som udbreder sig gennem jorden, og som f.eks. er resultatet af jordskælv, eksplosion eller andre processer. Når man borer en brønd, er det første, man skal have styr på, det er sikkerheden, og der kan forekomme enormt tryk, som man skal neutralisere. Og det bruger man en BOP, som hedder en blow-up preventer, som kan lukke ind omkring borestrengen, så overtrykket bliver stoppet. Der er flere rigs. Der er en borepram, som borer i søer, jack-up, som borer op til 50-60 meter i havet. Der er en stor jack-up, som borer op til 200 meter i havet, en semi-submersible, der kan bore op til 600 meter, og et boreskib, der kan bore 600 og nedad.